open your eyes, open your mind. We are the Winx. Winx, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Winx, with a smile you can enchant, you light up our world. We'll fly the moonlit sky together. Open your eyes, open your mind. We are the Winx. It's a magic night, the sky is all blazing. Adventures are calling for us. Join the Winx. We can ride a cloud. No time for hesitating. Bring color to the world with your imagination. Winx Club, forever and ever. Winx, if your hand is holding mine, we can fly through space and time, and together we'll be surefire winners. Winx, with a smile you can enchant, you light up our world. We'll fly the moonlit sky. Det endelige opgør mellem Winx-pigerne og Valtors styrker endte med Trix-heksenes overgivelse og Valtors tilintetgørelse. Men når kampstødet har lagt sig, er der stadig noget tilbage. En ny begyndelse. Den stilhed, den giver mig myrekryb. Noget tyder på, at de fleste dyr har forladt skoven. Resten af dem skjuler sig sikkert i deres huler. Og med god grund. Valtors magiske ild var rimelig heftig. Der er intet, der kan leve i skoven, som den er nu. Den er alt for ødelagt. Det er forfærdeligt. Op med humøret, Flora. Det her kan vi to ordne. Hvis vi kombinerer min magiske vandkraft med din naturenergi, kan vi garanteret gøre skoven her super frodig på ingen tid. Jamen, hvad venter vi så på? Er I klar til konvergens? Så kører vi. Konvergens, natur og vand. Væk naturen til live igen. Hvor fedt! Hva? Sådan, piger. Skoven er kureret. Det er næsten ikke til at tro. Den er endnu frodigere end før. Gav vide, hvad dyrene synes om deres nye omgivelser. Lad os finde ud af det. I går troede vi alt var tabt, mens alt virker helt normalt i dag. Næsten som om intet var hændt. Nej, ikke helt. Valtors jordskælvsangreb på Magix har anrettet langt mere skade, end vi først troede. Genopbygningen af byen kommer til at tage lang tid. Men alle tager deres tørn, især Bloom og hendes gode venner. Ja, vi står i stor gæld til Winx-pigerne. Det er takket være deres mod og udholdenhed, at der blev sat en stopper for Valtors hærgende fremmarsch. Valtor, jeg ved, du overlevede. Mig narrer du ikke. Vi er stadig forbundet af drageilden, og jeg kan mærke, den stadig brænder i dig. Hvor er du? Hvad er dit næste træk? Blom, har du det godt, min ven? Frøken Faragonda, og jeg hørte dig slet ikke. Er der noget galt? Nej, nej, jeg havde bare en fornemmelse. Det handler om Valtor, ikke sandt? Måske tager jeg fejl, men jeg kan mærke hans tilstedeværelse. Hør her, Bloom. Det er ikke ligefrem det, vi helst vil høre. Men hvis du stadig kan mærke ham, hersker der ikke nogen tvivl. Valtor lever. Okay, drenge. Lad os få ryddet op her. Der er en mand dernede, der har brug for vores hjælp. Jeg henter de andre. Jeg er straks tilbage. Hjælp! Hold ud! Jeg skal nok få dig fri!
dig så at være gået? Nej, og det er ikke det hele. Vi kæmpede af al vores kraft, men Valtor besejrede os. Det næste, der skete, står lidt uklart. Jeg kan huske, at blev slået bevidstløs, og da jeg vågnede op, sagde Valtor til mig. Du er den heldige venner. Jeg har taget dine venner til fange, mens du får lov til at være budbringer. Hvad venter du på? Flyv til Alfea og fortæl Wingspigerne, at jeg venter spændt på dem på Andros. Sig, de skal skynde sig, hvis de altså vil se deres kærester igen. Han har åbenbart opsat en fælde for os på Andros. Men vi har ikke noget valg. Vi er nødt til at våge det. Vores venner er i knibe. Jeg beundrer jeres mod, men tag den lidt med ro. Specialisterne og hele den magiske dimensionsskæbne ligger i jeres hænder. Venner, der er ingen spor efter Valtor omkring portalen eller andre steder på øen. Det kan ikke passe. Valtor må være der. Det var der, han sagde, vi skulle mødes. Er du helt sikker på, at dine koordinater er korrekte, Nabu? Hans gamle skjulested ligger jo lige midt på øen. Der er slet ingen tegn på livsenergi dernede. Der er ikke en sjæl på øen. Jeg synes alligevel, vi skal undersøge det. Jeg sagde jo, der ikke var nogen her. Muligt, men det tvivler jeg nu på. Jeg fatter det ikke. Hvorfor i alverden har han bedt os om at komme her? Vent, Valtor er i nærheden. Jeg kan mærke det. Valtor, vi er her, som du bad os om. Befri så specialisterne nu. Jeg laver reglerne her. Lad os se, hvordan I klarer jer mod elementernes formular. Vi har allerede slået dig én gang. Vi vil gøre det igen, men denne gang gør vi det ordentligt. Du undervurderer mig, ligesom Orital. Timmy! Oh. Vi er med dig, Tekna! Nej! De andre fyre får brug for jeres hjælp. Vi må dele os. Valtor er i øens indre. Jeg tager dig ned. Tekna, pas nu på, okay? Det gør jeg. Wings and Chantix!
Der er ikke andet end grotter hernede. Og stadig ingen spor efter Valtor. Hvad skal alle de celler i det hele taget? Jeg tror, det var her, de fængslede forbryderne, før Omega-portalen blev skabt. Hey, prøv at høre. Hørte det? Den her vej. Det var underligt. Timmy var jo lige... Leila Enchantix! Til at kæmpe mod den der. Den eneste måde, jeg kan vinde over den, er ved at angribe ham, der styrer den. Dragens vrede! Find Valtor! Lige meget, hvor han er! Sådan! Han stoppede! Jeg klarede det! Jeg må have ramt Valtor! Overstået, men kan vide hvorfor? Tekna! Valtor! Valtor! Hvem er I? Hvad vil I mig? Har du glemt os, Valtor? Kom frit frem! Giver du os nu ordre, Valtor? Hej, oldhekse. Du har svigtet os, Valtor, og så kalder vi dig tilbage. Din tid er kommet til at vende tilbage til flammen. Aldrig. I skabte mig af ilden.
Og hvad enten I kan lide det eller ej, forbliver jeg den, jeg er nu. Og for evigt. Intet får mig til at vende tilbage. Hvor var I? Du fejlede. Hvad har jeg gjort? Du har øslet med den magiske viden, vi gav dig. Hvad? Opslugt af din umættelige hævntørst. Nej. Nej! Lad mig være! Det er blevet tid til at fratage dig dine kræfter. Had, vrede og ødelæggelse. Oh! Vend tilbage til din oprindelige form. Og bliv der til evig tid. Rejs dig, Valtor! Følg din skæbne. Kryds portalen til indenfor den magiske dimension. Så stopper lejen. Det er forbi, Valtor. Ja, for ja. Kom så, klatre, plante. I to er færdige. Dig. Ja, og vi er der også. Konvergens, morgenstjerne, skynd på Valtor. Var det det? Okay, hvad så nu, venner? Jeg tror, jeg har en idé. Det er en besværgelse, jeg lærte på Pyrus, dragernes ø. Men for at få den til at virke, er I nødt til at hjælpe mig. I skal aflede hans opmærksomhed. Hey, har I savnet os? Drenge! Ja, okay. Ja, men ikke så længe. Flammens kraft, find Valtor! Blom! Se! Det er drageilden! Nej! Endelig lykkedes det! Der får du din essens, Valtor, din helt egen drageild! Og nu vil jeg udslette den for evigt! Energi! Blom, tal til mig! Det kan hun ikke, Sky. Hun kæmper for os alle lige nu. Tak, Blom. Jeg var ved at få det temmelig varmt. Valtor! Det var modigt, at der kom tilbage. Det er der ingen tvivl om. Men hvad vil du egentlig opnå? Ja, det er vel det, vi skal til at finde ud af. Så kom nu, angrib mig, brug din vrede. Men husk på, det bringer ikke dine rigtige forældre tilbage. Klap i, Valtor, du ved ingenting overhovedet om dem. Nå jo, det gør jeg. Jeg ved, jeg har løjet for dig før i tiden, så jeg forstår godt, hvis du ikke tror på mig endnu. Men skylden for Orital og Marians forsvinden skal du i virkeligheden finde hos oldheksene. Det er dem, du skal rette din vrede imod. Slut dig til mig. Jeg genopretter kontrollen med min krop, og sammen kan vi tilintetgøre oldheksene. Deres kræfter og alle planeters magiske viden skal en dag tilhøre os. Vi er ens, Blom. Glem ikke det. Vi er slet ikke ens, Valtor. Og når din ild brænder ud, vil der intet være tilbage af dig. Det sværger jeg på. Okay, jeg gav dig en sidste chance, og nu vil jeg udslette dig. Tryllestøv, fortær ilden! Hun har ofret sit liv for os.
piger. I klarede, hvad der mislykkedes for alle andre, selv lysbroderskabet. Tak, fordi I reddede os fra mørket. Desværre er dine enchantingskræfter ikke fuldt udviklede, men det har det, du lærte på Pyrus, kompenseret rigeligt for. Jeg tror, du er parat, Bloom. Parat til at bryde de tre oldhekses trolddom og omsider finde dine rigtige forældre. Ja, jeg tror, jeg er parat. Mor, far, jeg har på fornemmelsen, vi ses meget snart. Wings Clubs sejr er kun indledningen til et nyt eventyr, nemlig fremtidens. Blooms fremtid er fuld af venskab, håb og kærlighed. Oplev den sammen med hende og de andre fem piger i Wings Club. If you're a Winx, there's a place for you. Meet a thousand friends to share your dreams and faith. If you're a Winx, you can never lose. If you trust your heart, you will then fly so high. Come true, soon come true. Secret worlds to